Hallo alle sammen og hjertelig velkommen til den her vlog. Den her video den er præsenteret og betalt af Desenio, og det skal jeg nok fortælle jer meget mere om senere, og der kommer altså også en rabatkode til jer. Så det håber jeg altså, at I vil følge med i, men ellers så er det jo bare en ganske normal vlog, og jeg starter faktisk lidt sent med at filme den her, klokken er nemlig allerede 15 om eftermiddagen. Men i dag indtil videre, der har jeg egentlig bare stået og lavet tryout og alt muligt, så den har stået totalt på arbejde, og derfor så har det heller ikke rigtig været så meget spændende for jer at se indtil nu, tænker jeg. Selvom status det er simpelthen, at vores stue ligner en bombe, der er sprunget totalt i luften med tøj over det hele. Så det skal jeg egentlig tage styr på. Og så tænker jeg nemlig også, at jeg samtidig med det ville prøve at fikse vores skab herinde. Vi har jo sådan et lille uagindrum her. Der er lige en kuffert, jeg ikke har pakket ud endnu. Og ellers så vil jeg prøve lige at rydde lidt ud i alt det her tøj, fordi det er ikke det hele, jeg bruger. Og noget af det her, det skal altså videre i Butik Karma, som jo er sådan en lobby butik, hvor man kan sælge ud af sit tøj. Så det tænker jeg, at jeg vil prøve at få et lille overblik over. Alma, hun sover nemlig lur lige nu, så det er lige med at bruge tiden fornuftigt, mens hun gør det. Og jeg tror faktisk, jeg vil starte herinde i forhold til udstuen, fordi så kan jeg lige prøve at rydde ud i nogle af alle de her ting, og så bagefter så skal jeg have nogle af de ting, der er derude i stuen herinde. Jeg har nemlig lige lavet et try-on med en masse så flotte styles, sådan helt vildt mange efterårsstyles. Jeg ved faktisk ikke, om det stadigvæk ligger i et højdepunkt, når I ser den her video. Ellers har jeg gemt det hele i et højdepunkt med en rabatkode inde på min Instagram. Men mange af de styles vil jeg gerne have ind i mit skab her, fordi de er simpelthen så fine, jeg bliver nødt til at beholde det. Derfor så skal der altså lige ryddes ud først. Okay, så min plan det er, at nu rydder jeg drastisk ud i det her. Fordi det føler jeg virkelig, jeg har et behov for. Der er mange af de her ting, som jeg faktisk heller ikke kan passe mere. Jeg købte jo lidt ting og sager, sådan, da jeg var gravid, og noget af det, det er altså lidt for stort til mig nu. Så nu har jeg virkelig et behov for at få ryddet ordentligt ud i alt det her. Også de ting, jeg ikke har brugt i alt for lang tid. Der er altså ikke nogen grund til, at det ligger her. Så jeg kan lige så godt komme videre, og der er nogle andre, der kan få glæde af det. Så det vil jeg altså lige få gjort, og så tænker jeg faktisk lidt, at jeg sætter jer til opladning, mens der er nemlig kun 36% strøm på kameraet. Og det går sådan der, så er det løbet helt tør. Så jeg sætter jer til opladning, og så skal jeg nok give et update på, hvordan det ser ud, når I har fået lidt mere strøm. Jeg har fået selskab af Alma, der lige ligger og leger herude i gangen, og så ser det altså således ud herinde. Jeg har virkelig fået tømt ud heroppe, som I kan se, og så har jeg samlet en kæmpe stor sæk her med ting og sager, og jeg er også ved at fylde det i den pose og en lille smule der. Så det går altså virkelig fremad, og især også herovre i skufferne. Nu har jeg den øverste skuffe her kun som bukseskuffe, og ellers var der altså også bukser hernede, men nu er det striktrøjer. Vi går jo ind i efteråret og striktrøjesæsonen, så nu er der altså også sweaters og strik i de her to skuffer. Mega rart lige at have et ordentligt sted til dem, og så skal jeg jo have fyldt de her bøjler lidt ud. Så der er i hvert fald sket lidt fremskridt herinde, og så vågnede Alma altså. Så nu er hun også lige lidt med. Og herude der ligger der noget vasketøj og noget tøj, der er huller i, og som faktisk bare skal smides ud, fordi det er ikke noget værd mere. Så det er lige status. Jeg har også fået et par shorts på, fordi det er simpelthen så varmt at stå og ordne alt det her. Det krævede simpelthen lige et par shorts i stedet for de lange bukser, jeg havde taget på. Okay venner, jeg har altså lige hævet den her pose ned op fra oven af skabet. I sidste uge der var vi nemlig i København, og der købte jeg altså noget ind i den her Ganni-butik, som jeg lige tænkte, jeg ville unboxe for jer. Jeg skulle nemlig lige til at pakke det ud, og så tænkte jeg, at jeg kunne lige så godt lige gøre det sammen med jer i stedet. Det her det er sådan en Ganni outlet-butik-agtig, som ligger i København i Christianshavn, tror jeg det hedder. Og så det er altså sådan det her, I skal søge på for at finde butikken. Den ligger lige ved siden af lavkagehuset, der ligger sådan i krydset, så den skulle gerne være til at kunne finde, og jeg ved altså ikke, hvor længe den ligger der. Jeg så bare, at Ida og Emilia havde snakket om det på sin story, og så tænkte jeg, at jeg altså også lige vil besøge butikken. Umiddelbart ser det ud til, at det ikke er sådan lige, fordi den rykker foreløbig, men altså man ved jo aldrig. Men søg efter det her, og så Ganni, og så burde det altså komme frem med åbningstider osv. Men lad os komme til det. Jeg fandt nemlig en lille strik derinde, som er så fint. Og også lige mine farver, som I jo nok ved. Så den er pakket fint ind her. Og skal vi åbne her og se. Det er altså den her brune striktrøje. Og så er der simpelthen de smukkeste knapper heroppe ved skulderen i den ene side. Så ser den altså bare sådan her ud med nogle smiley også sådan lidt på. Mega nice, mega fin. Og så skal I se, hvad jeg gav for den. Det er en størrelse small, og den koster normalt 2.399 kroner. Og så tror jeg, jeg gav 1.400 et eller andet for den. Så den var altså sat 1.000 kroner ned, og så er det her uld. Så det bliver bare sådan en mega lækker strik her til efteråret og vinteren.
man. Der var en masse fine andre ting derinde. Jeg fandt også en sådan vest, prøvede jeg på, og en kjole. Men det var altså den her, jeg måtte have med hjem. Jeg lagde også noget ud af det omkring på min Instagram, og der fik jeg altså lige et par spørgsmål omkring det. Der var blandt andet en, der spurgte, om der kun var sådan en af hver style-agtig. Men da jeg gik op til kassen og sagde, at jeg skulle have den her strik, der sagde hun, at hun lige ville gå ud for at finde en helt ny en af dem, så de har altså nok flere derude bagved, og ikke sådan kun den ene, der hænger i butikken. Jeg tror sådan, det de har hængende, det er det, de også har ude bagved på lager. Og så ved jeg selvfølgelig ikke, om der er noget af det, hvor det er den sidste, der hænger inde i butikken. Men det er i hvert fald lige værd at tage et lille kig forbi, hvis I er i nærheden, synes jeg. Det kan i hvert fald godt anbefales. Og nu vil jeg lægge min strik her ind på plads til alle mine andre striktrøjer. Jeg har jo sådan set fået fyldt skufferne lidt op derinde med alt det, der lå her i stuen. Der er i hvert fald lige blevet ryddet en del op, så nu kan jeg lægge den her ind også. Skal lige se, hvor flot har blevet altså. Jeg har jo hængt det hele her i farveorden, så det går fra sort til brun til beige og til hvid, og så er der lige lidt grøn orange herovre i siden. Men ellers så har vi jo strikskuffen hernede, som der også er kommet lidt ekstra i. Og nu ligger den her altså også klar, og den her, den viste jeg også på min story her forleden. Den har jeg også lige bestilt hjem. Mega, mega fin. Det er bare en virkelig lækker uldstrik også. Så nu tror jeg i hvert fald, at jeg har fået fyldt godt op for striktrøjer til den her kommende sæson. Mega dejligt, at der ligesom er styr på det, og nu er der så også styr på rummet herinde. Alma skat, hej. Har du lige vendt dig 180 grader? Hvad skat, du ser meget alvorlig ud. Oj, så kan du smile. Oj, kan du se dig selv op i flipskærmen? Hvad siger du, begynder at få hagesmæk på, fordi du simpelthen savler så meget? Oh, hvad siger den? Giver du lige et lille smil? Ja, hvor dejligt. Ja. En anden pakke, vi altså også lige skal have unboxet, det er den her, for der ligger nogle mega nice plakater i. Jeg har nemlig bestilt lidt plakater hjem ud til vores entré, vi vil gerne alt det her. Og så har jeg seriøst bestilt de flotteste rammer. Jeg ved ikke, om I kan se det på kameraet, men de er faktisk mørkebrune, så det matcher lidt vores spisebord og de der lameller, vi har oppe bagved fjernsynet. Mega flotte rammer, det her seriøst. Jeg har også bestilt de her sådan nogle ting til at hænge billederne op med. De er vildt smarte, og så skulle de også passe til gipsvægge, så dem skal vi altså hænge billederne op med. Og så er der lige lidt flere rammer her. Jeg har valgt alle mine rammer i den her flotte sådan røget E. Det tænkte jeg bare ville se ret fint ud herhjemme til os, så alting ikke altid bliver sort. Det var altså alle rammerne, og så her til sidst så ligger plakaterne, og dem er jeg også mega spændt på at se. Ej, de er pæne dem her. Jeg har valgt lidt forskellige plakater, så jeg tænker lige, at jeg måske lige vil putte dem i rammer, og så kan jeg prøve at vise jer de forskellige, når de lige er sat i en ramme. Jeg har lige sat tre af billederne her i rammer. Det er dem, jeg tænker, vi i hvert fald lige skal have op i dag. Og så er der lige de her to i gang, jeg vil vise jer. Det er nemlig ind til Almas værelse, tænker jeg. Det bliver bare lige en anden dag, de her kommer op, men Desenio har altså vildt mange fine børneplakater ind til børneværelset. Jeg har i hvert fald nogen derfra i forvejen, så det er i hvert fald også helt klart værd lige at tjekke ud. Men nu har jeg altså sat de her tre billeder i rammer, og det er altså med den her mega fine sådan brune ramme. Planen det er, at de her, de skal altså op ude i vores entré. Der mangler nemlig virkelig meget derude, synes jeg. Så en god start, det må altså lige være at få et par billeder herop. Så er spørgsmålet bare lige, hvor vi skal hænge dem op, og det er jo som sagt dem her, de skal hænges op med, som man altså også skal købe inde hos Desenio. Vi har lige prøvet at hænge op her sådan bare med hænderne, om det skal hænge herover eller om det skal hænge over på den her væg. Men jeg tror altså, vi er kommet frem til, at det skal hænge herover ved radiatorskjuleren. Det kan nemlig være, at vi på et tidspunkt skal have nogle knager op eller et eller andet herover, så det vil være lidt smart at bruge den her væg til det. Nu vil jeg altså derfor gå i gang med at banke de her dimser ind i væggen, og så håber jeg, at det her resultat det bliver godt. Okay, så
kom der altså billeder op her, og det har virkelig gjort noget for rummet. Bare lige at få de her tre små billeder op. Jeg tror også virkelig, det har noget med rammerne at gøre, fordi det er den her mørke farve, og det går lidt igen her i huset. Jeg er blevet så tilfreds med resultatet her, og jeg har brugt de der små kroge til at hænge op med. Og det var simpelthen så nemt at gøre, så jeg fik altså også lige hængt det her billede op. Det har jo egentlig bare lige stået på her, men jeg har i noget tid godt kunne tænke mig at få det hængt op, så det har jeg altså også lige banket op. Det er i hvert fald virkelig nemt lige at gøre, og så ser det bare vildt godt ud. Så det her, det er altså resultatet af vores billeder herude i entréen. Jeg har fået lov til at dele en rabatkode med jer ind til Desenio, som altså giver hele 40% derinde. Koden den gælder dog ikke på rammer og på personlige plakater. Rabatkoden det er Louise Marlene 40, og jeg skal selvfølgelig også nok lige link til det i beskrivelsen og skrive det hele der også. Og ellers gælder koden altså her fra den 6. september til den 12. september. Så hvis I måske mangler lidt nyt hjem til jeres vægge, så kan I altså hoppe ind og tjekke Desenio ud. Nu der skal jeg egentlig lige til at putte Alma, tænker jeg, og så skal Simon og jeg have lidt aftensmad, når det er. Det bliver egentlig bare noget nemt i dag, men som sagt, så skal Alma lige puttes inden. Hun er mega træt, så det er vist ved at være tid til, hun skal sove. Simon har ikke lige set resultatet i entréen endnu, så det skal han altså lige se. Er det ikke blevet fint? Jo, det gør så meget for rummet. Det ser faktisk vildt flot ud, ja. Ja, at der bare lige kommer nogle billeder op. Ja, det er vildt fint, også selvom de er ikke mega store, men altså. Hvad synes du, skat? Synes du, de er flotte? Er du vild med billederne? Nå, alle sammen, lige en lille opdatering her fra mig af. Louise, hun er inde og putte Alma lige nu, og imens der er jeg ved at lige få det skal nu aftensmad på bordet. Vi skal bare have sådan to china box her, og så har jeg også lige varmet en ostebolle til os her. Vi har haft lidt travle dage, og der har været rigeligt med arbejde, så det skulle lige være lidt nemt i forhold til aftensmad. Så lige om lidt, så kommer Louise ud inden for værelset af, og så er vi klar til at spise. Og så er den nye sæson af nybyggerne også startet, så det skal vi også se i dag, fordi det følger vi altid med på. Det synes vi er meget hyggeligt at se, så tror jeg egentlig bare, vi skal slappe af resten af dagen. Klokken den er nu 7. Nå venner, jeg har lige gjort aftensmaden her klar, som Simon han har varmet ind i mikroovnen. Og så var jeg jo egentlig inde og putte Alma, men hun ligger simpelthen hernede nu. Hun var bare overhovedet ikke klar til at sove, åbenbart. Altså hun var jo sådan set faldet i søvn, så jeg forstår virkelig ikke, hvad der lige foregået. 30 minutter sov hun, og så vågnede hun simpelthen, og nu er hun bare frisk. I gør skat, du er ret frisk lige pludselig. Hvad er det, der sker? Altså, du vil ikke gå glip af det. Nej, du vil også være med op. Så det er simpelthen status. En meget glad Alma, vi har liggende i hvert fald. Så det er jo altid noget. Derfor så skal man heller ikke brokse over det, vil jeg sige. Så længe hun er glad og i godt humør, så er det altså, hvad det er. Men nu vil Simon og jeg få lidt aftensmad. Jeg er virkelig også bare mega sulten og klar til at spise nu i hvert fald. Vi har en lille Alma her, der overhovedet ikke har lyst til at sove i aften. Jeg tror simpelthen, det er et eller andet tænder eller sådan noget, der driller. Når de er så små og ikke kan snakke selv, så må man jo bare sådan gætte sig lidt frem til, hvad det er, der er galt, når de ikke er helt tilfredse. Mit bedste bud lige pc, det er tænder, også selvom vi faktisk ikke kan se noget, men der går jo stadigvæk noget tid, hvor de sådan ligesom kommer op, til man ligesom kan se dem. Så nu tuller Alma bare lige rundt med Simon og jeg, og Simon han er altså hoppet i køkkenet her for at lave bananpanna. Det lavede jeg også i går, og det er bare mega lækkert og en god aftensnack. Også god til morgenmad og sådan noget faktisk. Så har jeg gang i at lave bananpandekager herovre. Nu er det godt nok halvleje, men jeg har lige min telefon fremme her, hvor jeg er i gang med at se Manchester City. Louise hun er i gang med at amme Alma, så hun kan forhåbentlig falde i søvn til natten. Når hun så er faldet i søvn, så er vi klar til at spise nogle bananpandekager. Simon han har disket op med en omgang bananpandekager og en masse forskellige lækker topping. Der er nogle jordbær, nogle blåbær, lidt vaniljeskyr og selvfølgelig noget Nutella. Mega lækkert, og så er der faktisk også sådan en karamelsauce her. Det er altså ret frød det her, så han har også lige lavet mig en kop te. Vi er faktisk i gang med at se den der serie, der hedder Manifest. Så den skal vi se videre på. Vildt spændende serie, men også super underlig. Plejer ikke rigtig at være mig i sådan noget urealistisk noget. Men vi gik altså i gang med den, og nu er vi bare fanget. Så jeg kan mærke, at jeg har virkelig et behov for at se videre og se den færdig og finde ud af, hvad der sker. Det bliver
vi altså lige nødt til at se, og Alma, hun er langt om længe faldet i søvn. Det har godt nok været en kamp i dag. Sådan lidt halvpylleret en gang imellem og sådan. Men nu sover hun altså endelig, så det er mega dejligt. Nu kan jeg også nyde de her pandekager lidt mere, end hvis hun var vågen. Også bare sådan tanken om, at hun havde været op længe og slet ikke sovet nok og sådan noget. Så jeg kan slappe af nu og have ro i maven, og så vil vi altså spise pandekager og se serie. Og så bare lige nyde aftenen lidt her og slappe af, inden vi skal i seng. Nå venner, det har været en ekstrem lang arbejdsdag det her. Så jeg er så bumpet i hovedet og virkelig klar til at komme i seng. Jeg har både lavet tryout i dag, filmet vlog, uploadet video til YouTube og gjort klar til i morgen og en masse andre ting. Så jeg vil altså lige huske at sige tak, fordi I har set med i den her video. Det er jeg virkelig glad for. Husk, at I som altid kan komme ind og følge med på min Instagram. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej!